billedet ses en snudet DNA-streng. Der kommer et enzym, der hedder DNA-helikase. Det udruller DNA-molekyler fra histonerne. Her kommer nogle proteiner, som starter dannelsen af en ny DNA- eller RNA-streng ved at holde dem fra hinanden. Proteiner klargør til DNA-polymerase. DNA-polymerase 3 parer identiske nukleotider fra den modsatte side af vejen. Der sker altså baseparring. Vejene er antiparallelle, hvilket ses ved tallene 5 og 3. Det er afgørende for, hvilken vej DNA-polymerasen kan køre. Her kommer der en primer og sætter basen. Så kommer DNA-polymerase 3 og bygger op på DNA'et. Her er et billede, som giver overblik over vangens retning. DNA-polymerase 3 kommer og bygger på primeren igen. De grønne stykker, som ses på DNA'et, er primeren. Nu kommer DNA-polymerase 1 og sætter primeren, da det ikke er DNA. Men der er stadigvæk huller. Lim ligase kommer og lapper eller erstatter primerens efterladte huller. Denne proces gentages. Og den gentages igen og igen. Disse to former for DNA-replikation eller fordobling fortsætter indtil DNA'et er færdigbygget. I virkeligheden arbejder DNA-polymerase 3 i det ene tilfælde i en retning, så set på nederste proces, ved at trække DNA-strengen ind mod sig, og kan derfor fastholde en retning mod det førhenværende DNA. DNA-polymerase 3 i den øverste proces bevæger sig bare fra 5 til 3 i en lige linje. Vi har nu vist de to former for DNA-replikation, DNA-fordobling.